Jamen, godmorgen derude. Klokken den er lige nu fucking 8. Bliver hentet om en halv time af min kammerat Benjamin. Og så skal vi op med stalkeren her til GT. Og så skal den rulles. For at forhåbentlig se hvad den laver. Ja, hvad håber vi på? Det ved jeg ikke. 16-18 stykker. Eller noget lignende det. Så aften er lækker vejr udenfor. Solen står skarp. En klam Swift der. Så er vi bare klar til GT i dag, mand. Hvad er vores mål i dag, Benjamin? Brænde noget dæk. Ikke noget dæk tilbage. Vi skal brænde noget dæk, og så skal vi fandme sætte cylindere. Forhåbentlig. Men det sker nok højst sandsynligt ikke. Så ikke med den store køle. nej, men den står stadig på traileren. Den er ikke faldet af nu, heldigvis. Heldigvis, ja. Så vi må se, hvordan dagen går. Fandme ankom. Stalkeren kører. Stalkeren kører. Det er fantastisk. Det er lidt for høj dys. Men for at være på den sikre side, så får vi ikke brændt cylinder af på rullefelt, så er det sådan, det bliver. Godt her, den hakker lidt i toppen, men nu tager vi den på rulleren, som den er nu. Den har en blanding af 4,5 og 4 grams ruller i. Det var lige, hvad jeg havde liggende. Og så ser vi, hvad den laver. Så ser vi lige, om vi måske dyser lidt ned, eller hvad vi lige gør. Det kommer an på, hvad den lige laver. Nu skal den op på rullefelt. Ser vi? Bliver det fedt, eller hvad? Ja. Det er ret fedt. Hvad skal vi gå med? Men toppakning ikke. Så den drypper helt vildt meget kølevand ned fra toppakning af. Det er ikke særlig godt. Nej, det kunne ikke. Det skulle lave over. Før det stalker. Eller noget.
Det bliver fandme nogle pølser. Fandme lækker. Jeg tror sgu ikke lige, den kunne holde til en brænder, den her. Hvad er mig, der tager i om ej. Marco her? Satan da. Hallo, jeg kommer der købe.